Det følgende foredrag drejer sig om ølproduktion, og da det desværre ikke er muligt for mig at få lov at tale i 2-3 timer, så bliver jeg nødt til at lave det som tre små punktnedslag i nogle af de ting, der har at gøre med ølproduktion. Og det man kan sige er, hvorfor vælger vi ølproduktion? Øl er en ekstremt simpel råvare, der indgår faktisk rigtig, rigtig få ting. Der indgår bare noget malt, noget vand, noget humle, og så indgår der på et eller andet tidspunkt noget gær, som gør, at vi kan få lavet sukkervandet om til alkohol. Men det, som er min interessante pointe i dag, er faktisk, at når man snakker om sådan noget med videnskab, især naturvidenskab, så snakker folk altid om, at det fineste, det mest avancerede, det er raketvidenskab. Og det er det slet ikke. Det er nemt at få en raket til månen. Det gjorde de allerede i 69. Det korte og lange er, at fødevarevidenskab er faktisk mindst lige så kompliceret, fordi det, der ved det, er, at der er alle mulige forskellige aspekter, man skal adressere, når man skal lave en øl. Nogle af de her ting kunne man godt, uden at vide noget om det, men man skal have forståelse for mikrobiologi, for kemi, for fysik, og også for nogle simple ting, som for eksempel marketing. Så det, jeg gerne vil prøve at vise jer i dag, er nogle eksempler på nogle af de helt fantastiske ting, der rent videnskabeligt faktisk foregår, når man laver noget, som I alle sammen kender, nemlig en øl. Og det første, jeg gerne vil sige noget om, det er rent faktisk, hvordan vi får lavet sukkervand. Det, der er ved det, er, at øl er anderledes end alle andre gærede produkter, som man er vant til at drikke, ved at man kan ikke bare knuse noget korn og så smide gær ned og få lavet noget øl. Hvis man skal lave vin, så tager man bare nogle druer, maser dem, hælder gær på, så får man vin. Hvis man vil lave cider, så tager man nogle æbler, maser dem, hælder gær på, så får man lavet cider. Hvis man har noget honning, rører man vand i, tilsætter gær, så får man mjød. Det fungerer fint. Hvis man tager noget korn og knuser det og hælder gær på, så sker der ikke en skid. Fordi det der ved det er, at gær er en så simpel organisme, at den kan ikke finde ud af at spise stivelse. Det kan vi andre. Vi kan spise det og optage det gennem vores tarme, men gæren kan ikke. Så en af de helt centrale ting ved at lave øl, det er, at det rent faktisk er nødvendigt at få lavet stivelsen, som er sådan nogle langkædede sukkerpolymerer, om til simple sukker. Og det der er så fantastisk ved det her, det er rent faktisk, at det kan vi gøre helt uden at skulle ringe til en af vores enzymproducenter, som vi ellers har nogle dygtige af her i Danmark. For det er sådan, så byg rent faktisk indeholder alle de enzymer, der skal til for at nedbryde stivelse til sukker. Og det, der egentlig er igen, er, at hvis man opfandt byg i dag, så vil Novozymes eller DuPont simpelthen patentere det. Fordi den kan simpelthen så mange ting, som har at gøre med at få lavet enzymatiske reaktioner. Når man så skal lave en øl, så benytter man sig faktisk af sådan et temperaturforløb, som er kontrolleret. Og hver gang man ser et vandret niveau her, så drejer det sig om, at det er et sted, hvor vi har et optimum for et givet enzym. Og alle de her givne enzymer, det er faktisk enzymer, der findes allerede inde i det der byg. De er blevet dannet under maltningen, som jeg ikke har tid til at snakke om i dag, men det er tidligere i processen. Det første, man gør, det er, at man lader det køre 10 minutter ved 45 grader. Så får vi klippet noget, der hedder beta-glucaner i stykker. Beta-glucaner, det er det, I også kender fra havregrød, der gør, at havregrød bliver lidt slimet i det. Og der er ikke nogen, der har lyst til at drikke en slimet øl. Så vi skal lige have fjernet lidt af slimet for at gøre den mere drikkelig. Så hæver vi temperaturen op til 52 grader, 53 grader. Det er fordi, der virker proteaserne. Og proteaserne er de enzymer, der klipper protein i stykker. Og så kan man spørge sig selv, hvorfor skal vi klippe protein i stykker? Jamen den ene ting er, at hvis vi har meget protein i noget, så bliver det grumset og uklart. Det kender I for eksempel fra, hvis man taber noget æggehvide ned i kogende vand, så bliver det grumset, gryner. Hvis man steger en bøf, så løber der sådan noget klamt brunt saft ud, som bliver sådan noget blød, som er protein, der denaturerer. Proteiner har en tendens til at denaturere, og det kan se uæstetisk ud. Men vi skal ikke have fjernet det hele. Vi stopper på et tidspunkt, for hvis vi fjerner for meget af proteinet, så får vi ikke noget skum. I ved nemlig også godt, at æggehvide kan man piske til en skum. Så protein er også det, der er afhængig af mængden af protein, er det, der afgør, hvor meget skum man får i en øl. Så som brygger kan man simpelthen selv bestemme, om man vil lave en grumset øl med flot skum, eller en klar øl uden skum. Fordi man kan faktisk ikke vinde begge dele. Det er sådan en balancegang imellem det. Når man så kommer op over 60 grader, så sker den rigtig magiske ting, nemlig at stivelsen bliver klippet i stykker af nogle enzymer, der hedder amylaser. Og der er faktisk to forskellige amylaser i byg. Og det, der er rigtig interessant ved dem, er, at det hedder beta-amylase og alfa-amylase, og de har to forskellige opgaver. Jeg plejer altid at sige, at beta-amylase, det er den pæne pige i klassen. Den starter i enden af sådan en lang polymer, og så starter den med at klippe to af. Maltose, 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 maltose. Det gør den fint. Det, der bare sker nogle gange, er, at sådan noget stivelse forgrener sig. Og hver gang den kommer til sådan en gren, hvor den går i to retninger, så stopper den og siger, det kan jeg ikke. Det er ikke mig. Jeg kan kun klippe to af. Og den anden amylase, alfa-amylase, det er sådan den vilde dreng i klassen, der ikke kan sidde stille. Han klipper bare fuldstændig tilfældigt alle mulige steder i det her polymer. Men det, der sker, er, at hver gang han har klippet, så er der kommet to nye ender. Maltose, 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 maltose. Så kan den anden amylase klippe det i stykker. Så ved at man arbejder med begge amylaser, så kan man rent faktisk få stort set alt sukkeret lavet om til, eller stort set alt stivelsen lavet om til sukker. Og når jeg siger stort set,
så vil vi faktisk ikke have det hele. Det gør man over i USA, hvis man er på sådan noget low-carb Atkins diet. Men vi kan faktisk godt lide i traditionel øl, at der er en lille smule sukker tilbage som sådan nogle langkædede polymerer, for det giver øllen sådan lidt en tyk flydenhed, sådan en volumen, som de fleste mennesker sætter pris på. Efter vi har fået lavet det hele, så skal vi sige det igen. Og det, der er interessant ved det igen også, er, at kornet byg har rent faktisk en skal på, som bliver siddende på. Og den skal har faktisk fulgt med hele vejen igennem her. Og det betyder, at nu kan vi lige pludselig bruge den som kaffefilter. Så det betyder, at den samler sig, falder til bunds, og når vi så ser ned igennem det her, så bliver alle snavset siddende sammen med skaldelene, og så får vi en helt klar væske ud, som man så kalder urt. Og når man har urt, så er man rent faktisk på vej mod at kunne lave noget, der hedder øl. Så har vi noget sukkervand, så begynder vi at være hen i nærheden af der, hvor man var, hvis man lavede vin, eller hvis man lavede mjød. Men der er en ting også med øl, og det er, at vi koger det. Og en af grundene til, at vi koger det, det er rent faktisk, at vi vil gøre det sterilt. Men den anden vigtige grund til, at vi gerne vil koge øl, det er rent faktisk, at vi også samtidig vil tilsætte humle. Og humle er igen en rigtig mærkelig ting. Jeg ved ikke, om I kan prøve at huske første gang, I prøvede at smage på en øl, men det er en meget, meget speciel oplevelse, hvor man får den der bitre fornemmelse ind i munden og tænker, føj for søren, det her har jeg lyst til at spytte ud. Fordi det er ikke naturligt, at man bryder sig om den her markant bitre smag, der er. Det, der sker ved det, er rent faktisk, at den her bitre smag er faktisk blevet dannet under kogningen. Fordi det, der sker, er, at der er noget, der hedder alfasyre. Men alfasyre er faktisk ikke særlig opløselige. Her er vi ude i noget kemi. Det er sådan en olie faktisk. Det ligger som sådan en tynd hinde, hvis ikke man gør noget. Men ved at koge på det, så får man alfasyrene isomeriseret til isoalfasyre. De er mere vandopløselige. Det vil sige, at i løbet af kogningen vandrer det fra en oliefase over en vandfase, så vandfasen begynder at smage bittert. Denne her bitterhed har den store fordel, at det virker dræbende på bakterier. Især nogle typer bakterier, som kan gøre øllet vinende surt og meget ubehageligt smagende. Så det er jo rigtig smart, at man på den måde kan få en øl med en længere holdbarhed. Men man kan så også spørge sig selv, hvem var det, der fik ideen? Hvis man forestiller sig, at i middelalderen har der siddet en eller anden munk og kedet sig bragt på et eller andet kloster i Sydtyskland, og så har han sagt, i den her uge skal jeg lege Claus Meier, og så har han lavet en øl med røget sild, og en med hvidløg, og en med timian, og en med humle. Humle var en lægeplante, så kan man undre sig over, når han så drak det første gang, så tænkte han, det her, det bliver en vinder. Fordi det er rent faktisk en tillært smag. Det at drikke bittert er ikke naturligt, og de fleste af jer vil garanteret også, selvom I har venner til at drikke det, vil huske, at når man drikker kaffe, når man drikker øl, når man spiser mørk chokolade, de her bitre ting, så er det ikke første gang, det er kærlighed ved. Altså det er noget med, at man skal prøve det en 15-37 gange. Og hvis man for eksempel drikker kaffe, så kan man jo mildne det lidt med mælk og sukker. Det kan jeg ikke anbefale med øl. Men det korte og lange er stadigvæk, at det er interessant, at vi har det her med, at vi bruger rent faktisk oprindeligt humlen som et konserveringsmiddel, som gør, at øllet holder meget længere. Det er rigtig rart, hvis man skulle transportere det med båd fra et sted til et andet. Men i dag opfatter vi det som en integral del af smagen, fordi i dag er vi faktisk blevet så dygtige mikrobiologisk, at vi godt kunne lave en øl uden humle og stadig få den til at holde sig. Det vil bare ikke smage som en øl, fordi humle er en del af den her smag. Udover det, så er det også med humle sådan, så der findes alle mulige varianter, som kommer fra forskellige lokaliteter i verden. Og hvis man har brug for at være ølsnop, så er det godt at kunne memorere nogle af dem her. Så det er ligesom, at hvis man sådan namedropper Cabernet eller Shiraz, eller siger, at man aldrig nogensinde drikker Primitivo-druer, når man er rødvinskender, så er det her for ølsnopper at kunne memorere det her og fyre af i festligt vennelag, så ved man, at man ved noget. Så fik vi gjort det bittert, men det er jo stadigvæk helt uden alkohol. Vi har noget sukkervand, der er blevet bittert. Og så smider vi faktisk gær i, men jeg vil gerne lige prøve at stoppe et øjeblik, lave et tankeeksperiment og sige, hvad nu hvis det rent faktisk var grise? Lad os lige prøve at stoppe. Vi har lavet 100.000 liter sukkervand, og så smider vi grise ned i det, og så ligger de en uge og svømmer rundt, mens de prutter og skider. Så siger vi grisene fra og drikker, der siger, ah, det er ikke nogen rar tanke, men det er faktisk det, vi gør med øllet. Vi sidder og drikker gærens lort og siger, ej, hvor er det lækkert. Fordi gæren ligger ikke og svømmer rundt ned i øllen og siger, jeg skal blive til en Carlsberg elefantøl. Den tænker bare, hey, sukker, kulsyre. Hey, sukker, alkohol. Det er dens afføring. Det er det, den skal slippe af med, når den metaboliserer for at få energi til at overleve. Det, der så bare er rigtig heldigt for os, det er, at vi kan ret godt lide alkohol og kulsyre. Gæren kan faktisk lide det lidt mindre godt. Ligesom I ikke synes, det vil være rart at falde i en septiktank efter en gymnasiefest eller sådan et eller andet, så ligger gæren jo rent faktisk og svømmer rundt i sit eget afføring. Og en af de ting, der er et stort problem, det er faktisk, at nogle af de ting, som gæren svømmer rundt i, er giftige for den selv. Det er jo det, den har skilt sig ud. Og det er især sådan noget som organiske syre og alkoholer. Og organiske syre og alkoholer, det ved I godt, er konserverende. Hvis man hælder eddike ned over rødbeder, så holder de i 3 år. Hvis man har en overflade, der er kontamineret, så tørrer man den af med sprit, og så er den blevet dekontamineret. Og det, som gæren har fundet ud af, at den laver et lille trick, den binder dem nemlig sammen. For når man binder en alkohol og en organisk syre, carboxylsyre sammen, så får man lavet en ester. Og ester lugter helt vildt godt.
Det er det, I kender, da I var børn, så fik man sådan nogle tre tusser, der lugtede af hindbær, banan og fersken, eller man fik de der halskæder, der lugter lidt af laboratorium og lidt af frugtskål, sådan lidt syntetisk, men dog sådan, det er typisk esterlugt, og så nogen laver gæren. Og det, der er rigtig interessant, det er, at på trods af, at man snakker om, at der er meget smag fra humlen, og der er meget smag fra den her karamel, der kommer fra malten, så er det altså stadigvæk sådan, så hver unikke gær, der bliver brugt i ølproduktionen, sætter sit fingeraftryk så stort på den, så hvis man lånte nabobryggeriets gær og begyndte at bruge på sit eget produkt, så ville folk tro, det var naboproducentens øl, de sad og drak. Så meget betyder det rent faktisk for smagen. Så det her var de her tre små punktnedslag. Der er stivelsen, hvordan får vi lavet det til sukker? Der er humlen, hvordan får vi lavet den til, hvordan får vi lavet den bitter? Og hvordan får vi lavet sukkeret om til alkohol. Men det, der ved det, er, at vi har i princippet en kæmpe stor proces, som hedder ølprocessen, og vi har faktisk kun berørt tre af dem, nemlig omdannelsen af stivelsen til sukker, kogningen, hvor vi får den steriliseret og isomeriseret isoalfasyren, og den primære gæring, hvor vi i høj grad får lavet vores alkohol. Der er masser af andre processer, og havde jeg haft mere tid, så kunne jeg have brugt lige så lang tid på alle de andre ting. Og det, der er interessant igen, er, at det er det der samspil mellem fysik, kemi, mikrobiologi, som har at gøre med at lave øllen. Men det er endda kun at lave øllen. Når man så bagefter har lavet øllen, så kan den faktisk også distribueres og markedsføres, og så kommer der lige pludselig et helt nyt sæt færdigheder i spil. Og det drejer sig for eksempel om, hvordan får man den brandet, hvordan kan man sælge den på, om man har CO2-neutral distribution, eller... Og det her er det sidste, jeg gerne vil sige. Det er ikke til at sige, hvad der bliver fremtiden for, hvordan man vil komme til at bruge videnskab i ølproduktion. Men det, man kan være sikker på, er, at det her det har været et langt lykkeligt ægteskab, og det vil fortsætte. For der vil altid være brug for, at videnskaben hjælper ølproducenterne med at lave bedre, billigere, højkvalitetsøl i al evighed fremover. Det var, hvad jeg ville sige. Tak.